Den største indsigt, den her uddannelse har givet mig, det er, at det kan være super simpelt. Det er det, jeg elsker allermest ved det. Det er simpelheden i det. Altså, det er jo så nemt, at man næsten får lyst til at sparke sig selv over skinnebenet. Jeg hedder Katja Christensen, og jeg er til daglig lægesekretær. Jeg tilmeldte mig Clearing Education, fordi at jeg havde et kald på både første, anden og tredje hold, og det blev højere og højere. Så da fjerde hold blev meldt ud, der vidste jeg, at det skulle jeg. Altså, Vanna er jo bare helt sin egen, og den måde, som hun arbejder med energi på, i det her tilfælde clearing, og også sammen med olierne, jamen, det er en helt unik måde, som sagt. Jeg har ikke set andre, ikke engang hørt om andre, der gør det. Der var mange. Der var, det bliver lidt for spirituelt, og det kan man ikke. Og så bliver du nødt til at være synlig, og det har du heller ikke lyst til. Og bliver det nu bare endnu en uddannelse, dem har jeg rigtig mange af, som ikke bliver brugt til noget. Jeg har fået masser af synlighed. Bare sådan noget som at skifte mit profilbillede på Facebook og bare grænseoverskridende. Det gjorde jeg i starten af uddannelsen, jeg tror allerede på første modul. Og jamen, så har jeg jo med Clearing Education har jeg jo et redskab både til mig selv, til de nærmeste, til at cleare på det, men også et arbejdsredskab, som jeg kan gå ud og lave en business med. Jeg synes, at alle burde som minimum kunne cleare sig selv. Og det kræver, at de har Clearing Education, så de ved, hvordan det gør. Så hvis alle kunne cleare sig selv, så ville det jo være en helt fantastisk verden, vi levede i.